Also dafür so zu sagen, like, oh no. Ah. Fuck du nicht, die Robin. No, er hat nur nicht gelebt, nur ich bin die Ferien. Nein. Damit du bist korrekt schwarz, den fucking Ape, oder? Du bist gelb, den fucking Ape. One. Kinder, ich gott dir die Comedy-Idee, gell? Die Event, wir sind dabei. Was? Wenn? Die Fabrik-Chart. Synes du, Wenn er tørt, eller? Jeg tror, du skal lige snakke med en læge. Jeg kan flot på klin, så. Det er ligesom hende fra luksusfælden. Hun skulle kun have cola. Ja, vand, det smager. Og der synes også, vand er lidt tørt. Det er sgu også lidt tørt, bare. Det er lidt tørt. Kender I det, når man bare går i bad, og så føles det bare som sand? Altså. Det er værd. Jeg er ikke bare dødt til mig. Hvad er det for noget lort? Der var en periode, hvor jeg var sindssygt nederen. Er det i dag? Fuck off! Playlootbox nu åbner. Ja, den er for noget godt. Oh, en epic. Nå, det er penge. Tak fordi I kiggede med. Hvis I gerne vil se mere af det her, så må I huske at give et like og skrive en kommentar, og ellers må I have en dejlig weekend. I kan selvfølgelig også vælge at se resten af mine sjove samtaler, dem linker jeg til her.